Det er en fyr, han hedder Alfred. Ja, det ved vi godt. Han laver videoer, og de er faktisk ret flot. På YouTube finder du ham, hvis du søger lidt omkring. Hans kanal hedder Rivian, og han viser mange ting. Alfred, Alfred, stjerne på skærmen. Rivian-kanalen spreder masser af charmen. Han går gennem byen med et smil på sit fjes, og alle lægger mærke til hans store booty cheeks. Han gamer måske lidt, eller laver sjove klip. Når han uploader video, så følger folk med i et vip. Han griner med vennerne og har det altid fedt. Og når Alfred dukker op, så bliver stemningen lidt. Alfred, Alfred, stjerne på skærmen. Rivian-kanalen spreder masser af charmen. Han går gennem byen med et smil på sit fjes, og alle lægger mærke til hans store booty cheek. Så giv et like til Rivian, hvis du synes han er sej. Alfred er en legende, det er ikke bare mig. Med grin og gode videoer fortsætter han sit stræk. Og ja, vi husker stadig de berømte booty checks. Alfred, Alfred, stjerne på skærmen. Rivian-kanalen spreder masser af charmen. Han går gennem byen med et smil på sit fjes, og alle lægger mærke til hans store booty cheeks.